Vi er tilbage. Jeg hedder Ulrik Lindemann, og nu skal vi ind under motorhjelmen på Poloen for at se lidt nærmere på motor, turbo og intercooler, og hvordan det ellers virker. Nu skal vi ind under motorhjelmen på Polo Rallycross-bilen. Vi har nogle restriktioner i Rallycross, som gør, at vi ikke må køre med større end 2,0-motor, og vi må ikke have større indsugningsmanifold end 45 mm. Så det er ligesom det, der sætter grænserne for, hvor mange kræfter vi kan levere. Men motoren er bygget på en dieselblok. Den har fået andre stempler og plejestænger og en anden krumtap. Og topstykket er taget fra en Passat 2.016 med ABF-motor. Så har vi sat en aggressiv indsugning på med 8 indsprøjtningsdyser for at kan levere nok benzin ind til det meget luft, som turboen den presser igennem. Udstødningsmanifolden er ret aggressiv bygget for at få så meget speed ind igennem turboen i udstødningsdelen for at få speedet den op. Og den leverer op til 2,7 bar. Det blæser den igennem den store intercooler, som så kommer over i indsugningen herovre. Intercooleren den har frit udblæsning, fordi vi har flyttet kølersystemet til motoren over i bagagerummet, og det vender vi en lille smule tilbage til. Køleren her, som I ser som det allerbagerste, inden at kassen her sluttes, det er vandkøleren til motoren, hvor vandet bliver pumpet over igennem via en elektrisk vandpumpe og en vandpumpe på motoren. Udover det, så har vi oliebeholderen herovre. Og når motorolien kommer over fra motoren, så bliver det pumpet direkte igennem en lille oliekøler, som sidder hernede, og så direkte ind i toppen af beholderen. Så det gør sådan, at der ikke kommer luftbobler i olien, fordi den altid suger fra bunden af beholderen. Udover at vi har vandkøler og oliesystem heroppe af, så har vi faktisk også benzintanken. Vi tanker her igennem de her to, og det er til en sikkerhedstank, som sidder nedenunder, som er på 20 liter. Og det gør, at vi kan altså ikke køre lange ture med rallycrossbilen. Men vores heat er også kun op til 6 omgange af 1000-1200 meter, så det er ikke lange heats, vi kører. Benzinen, som vi kører på, er 102 oktan, og det er altså ikke noget, den kører langt på, fordi at mellem 500 og 800 meter, når den er under høj belastning. Så det er ikke en økonomisk bil, vi har fat i her. For de af jer, der er vant til at arbejde med turbobiler, så er man også vant til at tænke, at en turbobil den er lidt langsom på speed og respons. Den er altid lidt tøvende, når man lige træder på speederen, indtil den lige får bygget turbotryk op. Og for at undgå det, så har vi noget, som vi kalder anti-lag-system, som gør, at det hele tiden holder turboen op i omdrejninger, sådan så at lige så snart, at man åbner gasspjældet her, så er der tryk på indsugningen. Det gør også ved, at den lukker en lille smule luft forbi gasspjældet her, og så sprøjter den en masse benzin ind, som den så antænder ud i udstødningen. Det giver en eksplosion, og det er det, der giver nogle høje knald og brag, hvor man tror, at folk er på jagt. Men det er faktisk bare muligt. Man laver en eksplosion i udstødningsrøret for at spole turboen op, og det gør så, at der er 100% tryk på indsugningen, lige så snart, at man åbner for gasspillet. Enormt effektivt og super sjovt at køre med. Nu fik I en kort fortælling omkring antilag-systemet. Antilag, det aktiverer jeg på den knap her. Grunden til, at jeg har sådan en lille en sat på her, det er for, at udstødningen bliver vanvittigt varm. Den bliver faktisk op til 1000 grader varm, når jeg kører bilen med antilag-system. Så derfor så skal jeg lige have sådan, at så snart at rallycross-heatet er slut, så kan jeg lige slå den fra hurtigt, sådan at den kan få kølet udstødning og turbo ned igen. Så har jeg heroppe nogle indstillinger på antilag-systemet, hvor jeg procentvis kan indstille, hvor aggressiv den skal være, når jeg kommer tilbage på gassen. Hvor meget ladetryk den sådan skal have klar til mig, lige så snart at jeg trykker på speederen. Så der kan man indstille den alt efter, om der er tørvejr eller regnvejr, og alt efter, hvordan man nu ønsker at have kørestilen. Og på rattet her har jeg en meget effektiv knap, og det er ikke et dythorn. Det er en knap, som jeg bruger, når jeg skal afsted fra start. I starterne har vi rigtig meget greb på grund af firehjulstrækket, og derfor skal vi bruge meget mere effekt, end den kan lave uden ladetryk. Så derfor så har vi i samarbejde med antilag-systemet en omdrejningsbegrænser her, hvor vi kan stoppe motoren på nogle bestemte omdrejninger og så bygge ladetryk op derfra. Der har jeg nogle indstillinger herover, som er med til at bestemme, hvor høje omdrejninger motoren skal gå op på, og hvor meget ladetryk den skal give, sådan så at vi kan få det maksimale greb, når vi slipper koblingen på starten. Det var lidt om den brutale motor, turbo og launch control, hvilket gør, at rallycross-bilen kommer fra 0 til 100 på 2 sekunder. Følg med næste gang. Vi ses.